Ja, halløjsa derude og alle mine seere. Jeg skal stå og forklare, eller i starten, der skal jeg lige, eller bare, hej Claus. Jeg vil lige starte med at fortælle om Steven Spielberg og noget lidt om George Lucas, inden jeg begynder på det helt store. Steven Allen Spielberg er født 18. december 1946, og det betyder så, at han er 67 år lige pt. Han studerede på Saratoga High School, og Spielberg har siden han var lille optaget amatørfilm og sådan noget, og så begyndte han at gå mere inden for det og sådan noget, og hans store hit var hans film Schindlers List, og og han er også meget kendt for E.T. og Indiana Jones. Og Jurassic Park har han også lavet. Og han har, han starter stille ud, og så, interesserer han sig mere for det, og så begyndte han at vinde awards og sådan noget. Så har vi George Lucas. Han er født 14. maj 1944. Det betyder, at han er 70 år. Han vil i starten ikke gå ind for, han har altid været sådan, til gerne vil lave noget, skrive og sådan noget, men han ville gerne være professionel racerkører i starten, men så skete der en ulykke, som så har skiftet mening, eller hans synspunkt, og det så til, at han begyndte at studere film, film og sådan noget. Han studerede, det har jeg vel sagt, han studerede på Modesto Junior College, og han var en af de yngste, som blev sat på jeg kan ikke engang lige huske, hvad det hed. Han var en af de, Universal Studios var det hed. Og han blev rigtig populær, specielt for hans film, Star Wars serien, som han er rigtig kendt for, og han er jo selvfølgelig, han var ejer af Lucasfilm, som nu er solgt til Walt Disney. Så går jeg stille og roligt videre til Indiana Jones. Den har, jeg vil ikke sige, den har mange eventyrlige træk, men eventyr, det er jo mange ting, vil jeg sige. Men det jeg finder mest som eventyrligt, det må nok være der, hvor de der sjæle bliver slugt, der hvor der er sådan fantasi og magi med i det. Det vil nok være der, hvor jeg vil kalde eventyrtræk. Jeg ser ikke noget med tre opgaver eller tre ting. Eventyrtrækket er også nok ved hjælperen, må jeg sige. Det er tit i eventyr sådan noget, at hovedrollen har en hjælper ved sin side. Og så skal vi lave de der props, som var en del af opgaven, og hvilken rækkefølge de kommer i. Vi har i starten
vores helt, eller vores, han får en opgave, altså i starten der kommer der et forbud om, at han ikke må gå ind i den der tunnel, altså, hvor han skal snige sig ind, eller ja, altså bryder han det, ligesom, altså, så kommer skurken, og så, og tager hans ting, og det der også udspørger ham, kan man godt sige, og skurken får nogle oplysninger om Indiana Jones, altså prøver skurken at tage æren for den der ting, som, eller det der kranium af guld, som Indiana Jones har skaffet. Helten, og så, men skurken manipulerer også med Indiana Jones, altså fører ham bag lyset, altså får Indiana Jones til at hjælpe ham, uden han faktisk ved det. Og det er vel her. Altså senere hen, eller også hvis vi ser længere hen i filmen, hvor de finder arken, så prøver faktisk skurken at få Indiana Jones til at hjælpe sig, men det går ikke som planlagt, eller det til sidst gør det, hvor han sådan får genstand, eller arken fra Indiana Jones. Altså Indiana Jones han prøver at gøre det igen, men altså der hvor han står med den der bazooka er klar til at springe det hele i luften, men så bliver han så befalet, kan man godt sige, fordi han har intet valg til at stoppe det, altså fordi han vil ligesom have sin hjælp med hjem og sådan noget tilbage. Helten, ja, der hvor han overgiver sig selvfølgelig, og så får han opretter skaden, altså forvolder skade ved at skaffe tilbage genstand, og ved hjælp af sin partner, og så vender han hjem, og der hvor han forfølges, og hvor han bliver reddet, det må være der hvor de er i slags Egypten dernede, hvor der var nogen der fulgte efter ham og prøvede at slå ham ihjel også, men hvor hans dame bliver reddet af sin gode ven for at dø, og så til sidst ham der prøver at tage æren, som er ham der tager arken fra Jones. Han dør jo til sidst, eller i filmen, det ender meget godt, må jeg sige. Ja. Og så så er der sådan en fræse, hedder det sådan. Ja, eller om fra aktantmodellen. Altså vi har vi har giveren, den som giver objekt, eller jeg vil sige giver opgaven. Det er måske, der er jo ikke rigtig nogen der giver objekt, altså staten giver opgaven til Indiana Jones. Ja. Ja, jeg ved ikke rigtig hvad jeg skulle sætte her som giver, fordi der er jo ikke rigtig nogen der giver den arken. Så jeg har bare skrevet staten her, og så har vi som arket som hovedperson eller subjekt. Hovedpersonen skal finde vej frem til, og så bliver arken så givet videre til museet eller staten for den sags skyld. Jeg ved ikke rigtig hvad jeg skulle sætte her. Og så på sin vej der har Professor Jones og Indiana Jones selvfølgelig sin medhjælper Marion, og så modstanderen som er nazisterne, som han så spiller op imod, eller kæmper imod om at finde arken, altså ja, objekter. Ja, og så
og så skal vi analysere film ud fra den jungiansk synsvinkel, og der må jeg sige, der er der ikke mange ting, jeg ikke rigtig jeg kan have med. Der er meget symboler, må jeg sige. For eksempel som arken, som de leder efter. Det kan være symbol på helhed. Altså for eksempel som guldring, altså det er jo helhed, det er at finde noget nyt, og så har det forbindelse til Gud, og Gud, det bliver jo tit betegnet som helhed, altså himlen, og det er jo et godt sted at være. Altså synes jeg ikke, der er rigtig meget vi kan bruge for her. Vi har måske lidt skygge, som, altså jeg ved ikke, skyggen, det kan jo være ham, som er modstanderen, eller ham den onde, som gerne vil have det som Jones søger. Så jeg kan ikke rigtig finde på noget at sige her.